Undskyld. Undskyld. Ja, ja, du kender mig ikke, men jeg tænker på, kan du ikke lige tage din hat, din sko, din jeans, din trøje, din ring, dit ur til sidst under tøjet. Det er ikke så svært, du ved hvad jeg vil have. Jeg vil have, du skal tage det af. Er det Gucci eller Louis Vuitton? Hey, tag det af til, det går ud af fasong. Lad mig putte lidt mere sprut i din juice og bevæg dig til hiphop med blues. Tag det af. Er det Gucci eller Louis Vuitton? Hey, tag det af til, det går ud af fasong. Lad mig putte lidt mere sprut i din juice og bevæg dig til hiphop med blues. Jeg har set hende, hun har set mig sammen med hende i slæng. Jeg har sendt hende et blik, hun har sendt mig et blik igen. Jeg må gå derhen og sige hey, for hun er den lækreste kvinde herinde. Hun er fræk, men ikke slutty. En af dem, de andre bitches ser op til. En af dem, de andre homies må opgive. Fordi hun er kant ekstravagant, og det kan jeg godt lide, hun siger. Hvad tror du, du kan? Tror du, du er Superman? Så flyv hen i barn, jeg har brug for drinks. Jeg tror sgu, du har brug for at slå dig løs. Ikke så bitter, hvad sker der med dig? Giv mig lidt sukkertøs. For du ligner guld fra top til tå. Og jeg er fuld af fucking på. Du ved, hvad jeg vil, og jeg kan se, du tænser. Tag det af lige her, hvorfor vente, vi kommer hjem? Tag det af. Er det Gucci eller Louis Vuitton? Hey, tag det af til, det går ud af fasong. Lad mig putte lidt mere sprut i din juice og bevæg dig til hiphop med blues. Tag det af. Er det Gucci eller Louis Vuitton? Hey, tag det af til, det går ud af fasong. Lad mig putte lidt mere sprut i din juice og bevæg dig til hiphop med blues. Hun er pænt fræk, hun har vendt sig for at se den her var. Hun har vendt sig igen, nu det røven, der er henvendt mod mig. Den er helt tight, den er den slags, du kan finde ind i penthouse i G-streng. Men jeg er klar på at se den live. Hun kan faktisk ikke blive nicer. Hvad skulle hun kigge på mig for? Nu er jeg helt op at køre, ikke på streger, nej, det var hende, der fik kvikket mig op. Hun har stået lidt, hun har fået tilbudt et par gratis drinks. Hun har fået tilbudt en del mere, men har sagt nej til den. Nej. Det var kokosnæffers fra party slang. Jeg troede, de kunne få, men de nåede ikke så langt igen. Og jeg er allerede lidt nervøs på vej derhen. Jeg må tage det med, for den tøs kan jeg ikke glemme. Så jeg går derhen, jeg vil have hende med hjem. Hvis man ikke går for sin nasse, så har man en. Tag det af. Er det Gucci eller Louis Vuitton? Hey, tag det af til, det går ud af fasong. Lad mig putte lidt mere sprut i din juice og bevæg dig til hiphop med blues. Tag det af. Er det Gucci eller Louis Vuitton? Hey, tag det af til, det går ud af fasong. Lad mig putte lidt mere sprut i din juice og bevæg dig til hiphop med blues. Tell it.